Discount. Ja, sorry. Ja, godt. Discount. Hvad hedder du? Det var ikke helt godt, det så. 5, 4, 3, 2, 1. The strands of life have been severed. The dreamers must be avenged. Jeg sidder og bliver spammet af admirers. Hope is a disease of the soul. This land shall wither and die. Paul. Peace is but a fleeting dream. Let the nightmare reign. I can sense the shadow on your heart. Oh, sorry. Yeah, come forth, dreamers, no and claim your vengeance. Switch fra Noctan. Jeg tager et. Inden pæren. Nej, ikke nær. Er det okay at være med til, by the way? Ja, er det okay. Jeg har kun lavet på nummer 2, så det er meget nice. Jeg har næste efter den. Ja, og vi sidste, så det er super nice. Altså, nu får jeg ikke ramme den der voice. Så de 50 procent mindre damage, så tager du skulden. Come forth, dreamers! Jeg har lavet i silence til den næste. Gør bare hymen, når du har forbrug for det nu her. Så jeg kommer ud nu. Kommer ikke til at blive super meget brug for den, men det er bare for at holde mander. Switcher, jamen. Så for your range 10 er der står med volatile infection, så det ikke er mander. 4-2 sekunder. Ikke hele savnet, det er lidt svært at ramme tanken lige nu. Ja. And claim your vengeance! Jeg skal nok tage den her blomster, tror jeg. Gør du høre med, Sein? Er den brugt? Ja, den er ikke, men der er ikke noget damage nu. Ah, no, no, no. Det er bare, ja, bare det, så du er klar på at bruge den, når det er lige snart, vi kan spare mana på det. Ja, det er nej, nej, den er bare sådan, pas på. Bare chill på, på manaen. Nu er der. Så tager han den op med cooldown. Ja, ja, ja. Hvad han er blomst. Vi switcher, men... Det er en opfordring til dem på venstre side, hvem er stået foran portalen nu? Dem jeg er udenfor, hvis jeg spawner i slidt, eller vi kan gå ud. Jeg har nummer 2. Jeg tager den. Prøv lige, før næste. Jeg tager den her med tårn. Jeg tager næste. Ja, næste. Nej, nej, ikke. Come forth, dreamers, and claim your vengeance. Jeg tager net. Vi skal switch, Amin. Ja, næste. Husk at lade være med at stå foran portalen til. Ja. Ej, nu skal vi løbe, boys. Nå, nå. Nej, jeg havde ikke lige cooldown, for at fucke dem op. Vi kommer ud nu. Der er en poop lige til venstre på portalen, når I kommer ud. Ja, det er jo. Fucking, jeg skal have et andet spil. Please. Jeg kører en drink her. Spil, hvor jeg sidder. Ah, venstre. Pas på blomsten, vi lige højre. Vi skal switch. Jeg bruger lige min mana på den nu, når der ikke skidt, når du er ude. Ja. Nå skal vi stack herovre. Hvem tager blomsten? Hvem tager blomsten? Hvad skal der gøre? I skal bare holde øje med Lathion. Når han er nede og har 100 energy, så skal I stack. Lige op til det. Flyt ham lige lidt. Jeg har Lathion nu. Ja. Vi er klar til at stack over på... Det er højre side, vi skal stack. Det er altid modsat ham. Blomst lige under bossen, jeg ved ikke om der er mere at tage den. Ja, vi bliver tælt twice der bare. Jeg skal nok tage den ene, der er der. Vi skal switche nu. Okay, så kommer Spurs til at spawn på jeres side. Stak vi lige her, Asbjørn. Venstre, stak venstre side. Så kommer Spurs nu. Pas på. Stak venstre. Ej, de er højere. Okay, jeg er jo i stedet. Pas nu på dragen, pas nu på dragen. Løb ud om den. Kom
Tak. Jeg har to knockbacks, jeg kører middag først, du har der. Nej, ikke for mange stacks nu. Jamen. Det kommer herover af, hvis de når så langt. De kan gøre alt hvem, de skal bare dø. Kan bare blive her. Bare lige bare mod blå, hvis du kan. Crip, I kan crip. Jeg tror, der er forklart til bottle. Jeg er rooted. Jeg har givet en vortex derovre. Jeg hymner altså noget. Ja, gør det. Hold op, jeg stacks ind. Skifter. Kom tilbage, hvis du kan. Bottles. Og han bare på Lemmy. Den har plums. Okay, hun har det der. Hold op med at stacks, men hvis jeg er 9 af et eller andet, så, hold, så bliver jeg nødt til at løbe væk. Den er plums, så lige spawnet her. Lad mig tage den en gang. In the real. Vi er inde i Rumbos. Husk at bruge alle pot her. Husk at bruge alle pot ud. Kan være, vi skal bruge alle pot. Oh, spørg igen. Spørg igen. Hvor pot på den? Jeg skal ikke stunne nu. Først ikke. Piano. Kom så, hun er ved for sig. Jeg har 9 stacks, jeg lader for. Ja, venstre side. Så hold dig fra ham. Bare lad være at gå til at komme så. Næste en top. Vi skal switch. Hvor er det så mange af op lige nu? To fucking. Jeg lægger min vortex. Det kan jeg ikke endnu. 5-10 sek. Du har din vortex. Du har der. Pas nu på med de her. Skynd dig lidt, skynd dig lidt. Jeg har smidt dig næste. Jeg har blomsten. Fuld press, så er Jules under press nu. Vi kommer ud igen nu, boys, så vi skal nok hjælpe press. Der er stadig en enkelt shade op, ikke noget HP. Der er spirits op her. Bare sørg for bossen, ikke løber ind. Der er et mere blast, ud af den. Jeg har den, blomsten. 4-2 sekunder. Okay, så den der blomst, jeg står for tæt på bossen, jeg har for mange stacks. En anden må tage den der blomst over. Jeg har den. Alle de her shades, skal vi ikke lide dem, boys? Simpelthen tager vi stand til charmen. Vi skal have nogen til at overtage den blomst, der er helt over til mod dragen. Jeg kan ikke tage den med, jeg har 9. Ja, en dragen. Hvad der? Kom tilbage. Alle adsene er døde lige nu, undtale nogle små nu. Det er vi små også. Meget energy har Lassan. Spil mig sådan en ikke. Han har 96. Han kommer op nu. Han kommer også nu. Tænder Kæver står ned her lige nu. Og hvis jeg ser sammen. Har vi kun en lille aktiv herovre? Ja, hvis det er et. Jeg kommer over til jer. Færd. Prøv et eller andet kulde arbejde. Jeg er ude om 10. Jeg har train klar. Så bare hold lige. Du vil godt create dem, Sherry. Der er to blomster på min side, der ikke bliver sukket. Jeg tager den længe, så ikke. Vi skal switche. Vi er to healers nede over på venstre side. Jeg har fuld mana, jeg burde godt kunne holde den. Der er blomster. Oppe højre side. Kan du smide i nørsel? Blomst og i højre side. Softbrunst. Har vi ikke en rest night eller noget? Ej, et minut. No worries, jeg kan godt holde den her, jeg kan godt holde den. Jeg har godt blivet med spil. Bare hold den. Jeg er rooted. Jeg er rooted. Eller vinder. Jeg er top her. Nej, jeg stacker mig om 2 sek. Der er ikke en blomststop, der har været op i 5 timer nu. Vortex nede. Blomst til venstre. Jeg vil være med hyld. På venstre side. Okay, jeg står. Bare blive ved, boys. Vi må kunne dræbe den inden jeg spørger stop spawner. Vi skal switche. Der er en blomst i midten, boys. Lige meget mener jeg, at vi har stolt. Bare sørg for 20 år. 30 sekunder rest. Det er spændende. Okay, cool on. Hvad sagde du med til mig? Ikke noget. Jeg hjælper dig med hele 5 sekunder, når jeg ikke er stolt. Du er afrømmelse. Jamen, jeg har godt styr på venstre side. Der er 4-2 sekunder. Tænder Kæve, du kan rest om 5 sekunder. Eller 10 sekunder. Jamen, hvad er jeg skal ikke? Bare snak, boss. Snak, boss. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Fucking joke. Godt spillet. Så holder vi bare pause, fordi fuck Elkabeth. Eller hvad? Nej. Vi skal lige have et screenshot, fordi vi glemte det altså sidst. Vi skal have 2 minutter til det, så. Skal lige have cooldown klar. Wow, Resto drøde Relic of the Year. Shit, den er god. Jeg skal have min demon form. Fuck, de der sindssygt, de Resto drøde de der. Ej, det er godt nok bis.